Jeg sidder her med Pernille Højmark fra Sweethearts. Hvor længe har Sweethearts eksisteret? Sweethearts startede i 1989, så til næste år, så har vi 88. Så til næste år, der har vi eksisteret i 30 år. Ja. Hvordan er det at være forsanger for Sweethearts? Det er sjovt at være forsanger i Sweethearts. Det er jo mig, der er bossen. Jeg bestemmer jo over alle drengene. Ej, det er sjovt, og det er dejligt at spille. Jeg elsker mit orkester. Og ellers ville du heller ikke kunne holde så længe, som vi har gjort. I er også et godt orkester, synes jeg. Tak skal du have. Hvordan er det at give koncerter? Jamen altså, hvordan er det ikke i koncerter? Det er jo, man kunne godt tænke, gud, er det ikke det meget det samme, og I spiller næsten det samme, men sådan er det faktisk ikke. Det der er så fantastisk ved at give koncerter, det er, at det er noget forskelligt hver eneste gang. Så, og så er det jo sjovt at få folk til at danse og synge med og få dem op, og det er jo det, vi er der for at lave en fest. Så det er en fest, sådan set, hver gang. Ja. Hvordan bliver det at optræde på Storpælsfestivalen i dag? Jeg håber, at det bliver sjovt. Jeg håber, I glæder jer, og jeg håber, at vi får en fest derude. Det tror jeg, vi glæder mig i hvert fald til at høre jer. Det er godt. Hvilken af jeres koncerter har været den bedste? Ja, vi har haft mange rigtig gode koncerter, men jeg kan huske en gang, for eksempel, hvor vi spillede opvarmning for Whitney Houston. Både i København og i Kolding, men i Kolding, der var der altså 40.000 mennesker, de var kommet, da vi spillede. Det var en fest, det var en stor fest. Det var første gang, vi spillede for så mange mennesker. Det var virkelig rigtig, rigtig sjovt. Hvordan er det at spille nogle sange, som folk kan synge med på, og som man bliver glad af? Altså, vi har jo valgt de der sange, blandt andet også, fordi vi ved, at folk kan synge med på dem, og man bliver glad af dem. Så det er jo selvfølgelig en gave og en fest at få lov til at stå deroppe og trykke alle de der numre af. Og det er dejligt at vide, at folk kender dem og kan synge med. Hvordan ser fremtiden ud for Sweethearts? Jamen altså, den ser god ud, tror jeg. Foreløbig går det godt, og jeg tror, vi skal bære os væk. Altså, så længe der er publikum, og så længe de har en fest, og vi har en fest, så bliver vi ved med at være her. Tak fordi jeg måtte interviewe dig, Pernille Højmark. Tak fordi du ville, Line. Og hej med alle sammen derude.